Hej Mogens. Hvordan går det? Det går fint. Ja. Hvor er vi? Vi er i Gundersbyen, i vores verdensbutik i Gundersbyen, som handler med retvise mærkt, altså Fairtrade produkter. Og det hele startede i 2004, da menighedsrådet her i Gundersbyen de bestemte at købe nogle Fairtrade produkter ind for 5.000 svenske kroner. Og det voksede meget hurtigt. I 2005 var vi nødt til at flytte fra et hjørne af menighedshuset og ind til det her, som vi byggede om, som også er en del af menighedshuset, altså af sognegården, og åbnede en lille forretning. Og i 2006, der var det vokset så meget, at vi var nødt til at tage et yderligere rum i besiddelse, så nu består denne forretning af omkring 48 kvadratmeter, med fordelt på 2 rum. Og i dag er vi nok en af Sveriges største forretninger, skulle jeg tro, i hvert fald, når det gælder antallet af varer. Vi har 1.400 forskellige produkter i forretningen. Og den drives helt af frivillige, 100%, og er åben hver eneste dag. På eftermiddagen og en dag om ugen er den også åben om aftenen. Om sommeren er den så også åben lørdag og søndag, hvor vi eller ikke bare om sommeren, men hele året om, der har vi også et lille café, som vi kører ved siden af. Så folk kan komme her, og så kan de drikke en kaffe, som er Fairtrade handlet, og handle nogle varer. Og skal vi kigge lidt på, hvad der findes her. Ja. Det her det er jo mærket Fairtrade, og det er internationalt. Så det findes overalt i Danmark, og i Sverige, og i Tyskland, og i Peru, og alle mulige steder. En del af Fairtrade-artiklerne, det er madvarer, men det er faktisk den mindste del, men det er måske det, som er mest kendt. Så vi har mad, det har vi herovre. 3 forskellige steder. Det er krydderier, det er chokolade, og det er tørrede frugter, og det er ris, og couscous, og quinoa, og det er forskellige olier, og kaffe og te. Kaffe er måske det mest kendte produkt. Så er der masser med chokolade. Vi har sådan en cola her, som hedder Ubuntu. Og den er lavet på grøntsagsekstrakt og råsukker, og den smager faktisk meget godt. Så kan vi gå rundt her og se i den her afdeling. For det er noget andet, som er specielt, det er tøj. Det jeg har på her, det er faktisk Fairtrade. Sådan en hørskjorte, som kommer fra Indien, og det er halsklæde, som kommer fra Peru, og en t-shirt fra Indien. Så der er masser med tøj, og det her det er faktisk noget, som er specielt, fordi vi er lige på tiden ved at opbygge en egen import, og vi er ved at starte en grossistvirksomhed. Og det her det er en af de ting, som vi importerer selv. Det kommer fra Nepal, og vores import den går på Nepal, på Kenya, på Guatemala og på Ecuador. Og måske med tiden også Peru, det får vi se. Så en anden ting, vi importerer selv, det er de her fade. De kommer fra Kenya. Det er stenfade. Og det er faktisk, de er ikke fairtraded endnu. Fordi det er den produktionsenhed, som laver dem, de er ikke godkendt. Men de har søgt om at blive medlem af det, som hedder IFAT. Og det er vi her i Gundersbyen har hjulpet dem med den her ansøgning, og så får vi se, hvad der sker. Men vi har nok begyndt at sælge deres varer. Så har vi afdeling for legetøj. Nu går vi ind i den form her. Og får papir. Og her har vi sådan lidt udstillingsprodukter, og det er lidt rodet nu. Vi er pakket ned, vi skal på en stor konference. Her har vi porcelæn. Og glas og lidt forskelligt. Nu er det snart Valentine. Alla hjertens dag, som det hedder i Sverige. Så der har vi sådan alle de hjerteprodukter og sådan noget. Det var det. Velkommen. Det ligger lige syd for Polarcirklen, det her. I den aller nordligste del af Sverige. Så hvis I kommer herop nogle gange, så er I meget velkommen. Så, tak. Vær så god. Tak.